børnene er med, og de hører far og mor gå og synger salmer. Og det var almindeligt kendt. En del af os, vi er jo i den alder, hvor det var sådan, at vi lærte salmer i skolen. Hey. Hvor mange har været med at synge salmer, synge morgensang i skolen? Ja. Der var. Det så næsten ud til, at vi alle sammen er i den kategori. Vi er gamle nok. Ja. Jeg havde en lærer på et tidspunkt, som han var ikke særlig flink. En af mine kammerater, som hed Johnny, han havde det med, at han kunne hverken huske bibelvers eller salmevers og så videre. Og en dag så blev læreren så tosset på ham, så han kaldte ham op foran, og så fik han en på hovedet, så han røg ind i tavlen, og blodet sprang ud af næsen på ham. Og jeg ved, det var i 2. klasse. Og jeg ved ikke, hvad der gik igennem hovedet på mig, men jeg blev så stik tosset, så jeg løb op til ham, stod foran ham og så sagde, du er simpelthen skør i hovedet, sagde jeg. Og så løb jeg ud af døren ned på rektors kontor, og jeg løb direkte ind på kontoret, forbi sekretæren, ind til rektor. Han så lidt forskrækket ud. Jeg kom brasende ind der. Det havde jeg aldrig gjort før. Jeg har heller ikke gjort det siden. Og så fortalte jeg, hvad der skete. Jeg siger, vi kan simpelthen ikke have en lærer, der opfører sig på den måde. Og så siger han, rolig, sæt dig ned, så går jeg ud og ordner det. Så jeg sad på kontoret, og så gik han op og fik orden i klassen, og det fremmer jo ikke forståelsen for at skal synge salmer, citere bibelvers. Så det er jo ikke den måde, tingene skal fungere på. Det er ligesom, der kommer lidt en tendens til, at vi taler mere til ufrelse om helvede, end om himlen. Og reelt så er det hverken det ene eller det andet, der skal have det største fokus. Det er navnet Jesus. Hvad han har gjort. Hans indgriben. Det er ham, der skal være i centrum. Det han har gjort. Og derfor er det så vidunderligt ved når det er sådan, at vi læser skriften igennem, at Jesus er også den, der døber i Helligånd. Selv pinsen er han inkluderet i. Jeg er fascineret af, når jeg læser skriften igen. Jeg har indimellem, jeg ved ikke om nogen af jer er stødt ind i det, så er der nogen, der taler om, at vi skal ikke bruge vores tid på Gamle Testamentet. Jeg er så glad for, når jeg sidder og lytter her, at I synger og citerer ud fra Gamle Testamentet, fordi at Romerbrevet 1 taler faktisk om de hellige skrifter. Taler om alt det, der er. Ellers så har vi ikke forstået helheden. Alt det, der er igennem Gamle Testamenter, og alt peger jo frem på Kristus og hans forsoningsværk. Amen. Det er det, vi møder hele vejen igennem. At Gud er virksom. Og jeg tror jo på når det er sådan, at vi læser salmerne igennem, og læser om alle de der ting, som der skete, så er jeg så fascineret af, en af mine onkler, der er mange prædikanter og menighedsledere i min slægt, og del af dem, de er hjemme hos Herren nu. Han satte melodi til salme 121, og da jeg var på højskole i sin tid, det var i det forrige årtusinde, så min faste onkel var dem, som startede Maja Højskole og var forstanderpar der i mange, mange år.
Og min faster Mina, hun var korleder. Vi havde, jeg vil lige sige, det var dengang, man skulle dresses op, når man sang i kor. Jeg kom jo ud af, efter at have været frafalden, så kom jeg ud af hippietiden. Så jeg har ikke gået så meget i habit og slips og så videre. Men når jeg så mødte Herren, og det gjorde jeg faktisk på højskolen, og grunden til, at jeg kom derop, det var, at jeg voksede op i Randers, og min kusine Jonna, hun var lærer på højskolen, og hun så, at jeg sad der ved Niels Ebbesen sammen med mine kammerater, og vi havde sådan nogle grønne flasker i hånden. Thor. Der var en del, der blev tømt af de flasker, og det var også begyndelsen med det tilbage i 60'erne. Med stofmisbrug og så videre. Og da hun fik øje på mig der, så kom hun over til mig en dag, og så siger hun, Jørgen, her skal du ikke sidde. Du skal komme på højskole. Og fordi jeg var så glad for Jonna, så kunne jeg ikke få mig selv til at sige nej. Så hun lavede en aftale, at jeg skulle komme derop og så videre. Og det hun ikke vidste, det var, at jeg vidste, at den dag, der kunne jeg slet ikke, fordi at der skulle vi en gruppe til Sydspanien for at hente et parti hash. Og det siger man jo ikke, når man står over for ens kusine, der er så gudfrygtig som Jonna, og hun er hjemme hos Herren nu. Så jeg nikkede bare og sagde ja. Og den dag så, hvor at jeg skulle til Maria, og der var det jo, at jeg skulle ned i byen og mødes med mine venner, og så skulle vi køre til Sydspanien. Men den morgen, der sov jeg, og jeg sov. Jeg vågnede først ved middagstid. Så når jeg kom ned i byen, så var de kørt. Og så havde jeg pludselig ingen undskyldning, for far og mor havde sagt, vi skal nok køre dig til Maria. Og det er baggrunden for, at jeg havnede på højskolen. Og jeg ved jo, når jeg ser tilbage, så ved jeg jo, at far og mor bad for mig. Det var der mange andre, der gjorde. Ja, det mødte jeg i alle sammenhænge. Det er for langt at begynde at fortælle alt det. Men når jeg kom derop, og der var det her kor, der var man tvangsindlagt. Og de forskellige, der var på højskolen, faldt jo ud af min baggrund. Så de begyndte at synge. Nogle af jer kan måske huske, der var en gammel vækkelsessang, der hed Lyt til min sang, kære bønnebarn. Hvor man sang om mor, der beder for dig. Og den fandt de ud af, at hver gang, at de sang den, så blev jeg lidt berørt. Så til sidst, så gik hele skolen og sang den. Når jeg gik rundt på højskolen, når de så, jeg kom gående, så begyndte de at synge, lyt til min sang, kære bønnebarn. Ja. Og det endte selvfølgelig med, at jeg giver mit liv over til Herren. Og så er jeg med i det her kor, hvor det er sådan, at min onkel, han havde skrevet melodien til salme 121. Jeg løfter mine øjne mod bjergene, hvorfra kommer min hjælp. Min hjælp kommer fra Herren, himlens og jordens skaber. Han lader ikke din fod vagte. Han, som bevarer dig, falder ikke i søvn. Han, som bevarer Israel, falder ikke i søvn. Han sover ikke. Herren bevarer dig. Herren er din skygge ved din højre side. Om dagen stikker solen der ikke, månen ikke om natten. Herren bevarer dig mod alt ondt, han bevarer dit liv. Herren bevarer din udgang og din indgang fra nu af og til evig tid. Og jeg skulle synge solo. Ja, det er godt med dig. Det koster kassen. Men
det der, at Gud begyndte at kalde på mig, skabte jo en forandring i mit liv. Og jeg mødte ikke fordømmelse, jeg mødte ikke den løftede pegefinger. De vidste godt, for de havde fundet, hvor jeg satte ølflaskerne. Man måtte jo ikke drikke øl på højskolen, men de har fundet ud af, hvor jeg satte dem. Men jeg mødte ikke den her fordømmende. Jeg mødte en meget stor omsorg fra min onkel. Og så sidder jeg en søndag formiddag og lytter til gudstjenesten på højskolen. Og midt i det, så hører jeg Herren sige, i dag er sidste gang, jeg kalder på dig. Så enten giver du respons i dag, og ellers så taler jeg ikke til dig mere. Og der var ingen, der stod og holdt prædikener i den retning. Jeg kan slet ikke huske, hvad min onkel talte om. Jeg kan bare huske, at det, der skete i mig, det var, at jeg fik pludselig travlt med, hvad gør jeg? Og jeg tænkte, herre, alle, der sidder her, de ved, at jeg har fornægtet dig, og jeg vil ikke have noget med den kristne tro at gøre. Og samtidig så tænkte jeg, men fortabt det vil jeg heller ikke gå. Jeg kendte jo godt, hvad Guds ord sagde. Og så bliver der kaldt frem til forbøn. Det bliver der normalt heller ikke sådan en søndag formiddag. Og jeg kan stadig huske, hvordan der blev helt stille, da jeg rejste mig op. Og da jeg kom gående frem, jeg kan godt mærke, at der foregik en hel masse, men der var jo ingen, der sagde noget, og alt var stille. Men mens jeg gik frem, så kunne jeg mærke, at der var dæmoner, der forlod mig, som havde plaget mig. Og når jeg bøjede mine knæ, og der blev bedt for mig, så den der dybe fred, der kom ind i en, var jo fantastisk. Det gav faktisk feststemning i mit indre. Og næste dag, hvis nogen af jer er bekendt med Maria, det er jo rosernes by, og der er så mange farver i den by, og flotte malede huse, der er masser af idyl. På mange måder kan det jo minde om det, man forestiller sig, at skal til himlen. Der er masser af vand, der løber i Maria fjorde, og der er bakker, og der er skønhed. Men da jeg gik ned der, så gik jeg og tænkte, hvad i alverden er der sket? De har været ude og male husene. Jeg synes, alt skinnede. Alt var anderledes. Men det, der jo i virkeligheden var sket, det var, at det var ham, der var flyttet ind i mig. Der var ingen, der havde været ude og male huse, og det fandt jeg jo så ud af. Men jeg oplevede verden anderledes. Og det var jo det, som var hensigten med de her fester, der var. Det var jo, at når de gik der og sang, at de forberedte næste generation på, at vi skal op for at møde Herren. Det er jo også et interessant udtryk, der bruges, ikke? Jeg løfter mine øjne til bjergene. Hvorfra kommer min hjælp? Hvorfor bruge det udtryk? Jo, det er fordi Jerusalem ligger tilpas højt oppe i bjergene. Så når de gik op af bjergene, kan I forestille jer, når tusinder atter tusinder af mennesker kommer alle mulige steder gående, og de synger, og de kender de samme salmer, og de løfter Herrens navn op, fordi de længtes efter at komme op i Guds nærvær. Halleluja. Det vil jo være dejligt at få sådan en folkevækkelse i vort land, ikke sandt? At man valfarter hen for at lovsynge og tilbede og løfte Herrens navn op. Og jeg tror altså, at folkevækkelsen er begyndt. Jeg har en dyb overbevisning om det. At det er begyndt. Gud har forsøgt i mange sammenhænge. Nogle af jer kan jo huske med Jesusvækkelsen og den karismatiske fornyelse, hvordan det bragte nyt håb, nyt liv ind
i kirkerne, og ikke bare ind i kirkerne, men ud af kirkerne. Senere kom der jo det her dejlige slogan, ud med kirken. Ud på gaden, ud til folk. Og når vi ligesom læser om alle de ting, så den næst sidste af valgfartssangene, det er jo også David, der har skrevet den, salme 133. Hvor er det godt og herligt, når brødre sidder sammen. Jeg tror også, det gælder søstre. Tager chancen. Det er som den gode olie på hovedet, der flyder ned over skægget, over Arons skæg, ned over kjortlens halsåbning. Det er som Hermons dug, der falder på Sions bjerge, for der giver Herren velsignelsen, livet i al evighed. Fantastisk salme. Og jeg har bare lyst til at give dig den der vinkel på, at når det er sådan, at der tales om den gode olie på hovedet, der flyder ned over skægget, over Arons skæg og ned over kjortlens halsåbning, så er der tale om den salvelse, der hvilede ind over ypperstepræstens liv. Og hvis du læser i Mosebøgerne, så kan du læse om, hvordan at når Aron han bliver salvet til ypperstepræst, så fik han lavet en speciel kappe efod, og så hældte man salveolie over ham. Som et udtryk for, Herrens salvelse skal flyde over hans tjeneste. Han er den, der kan gå ind i Guds nærvær. Alle andre ville dø, hvis de skulle gå ind i Guds nærvær, ind i åbenbaringsteltet, blev det også kaldt. Der talede Gud sammen med Moses, og han åbenbarede sin herlighed der. Og det interessante er med Arons tjeneste, det er, at der står faktisk også, at den skulle gives videre i slægten, den her kappe. Og når man så skulle indsætte, så hældte man ny salvingsolie over. Kan I forestille jer, hvordan det er efter nogle generationer? Så er der ret meget salvelse i sådan en øverstepræstlig klædning. Og jeg tror, det er sådan et godt billede, som gives i Gamle Testamente på, at det skal gå fra herlighed til herlighed i det Nye Testamente. Og det, der jo åbnes op for i Nytestamente, det er jo, at Kristus åbner op for sådan nogen som dig og mig. Det er der, nogen har svært ved at forstå, når de læser Matteus evangeliet igennem, at Jesus siger til disciplene, at I skal holde jer til at tale til Israels folk. I skal ikke gå til hedningerne. Og grunden til det var jo, at forsoningsværket var ikke trådt i kraft. Så alt med Guds rige dengang omhandlede primært israelitterne. Men efter Jesus hænger på korset og har givet sit liv i vores sted, hvis du læser Matteus 27, så vil du læse om, hvordan at hele skaberværket kom i vånde. Der blev mørkt. Der kom jordskælv. Der står, at forhænget i templet flængedes fra øverst til nederst. Det var ikke mennesker, der gjorde det fra nederst til øverst. Det var Gud, der gjorde det fra øverst til nederst. At nu var vejen banet ind i Guds nærvær igennem forsoningen. Der står endda, at Guds kraft var så virksom, at der var nogen af de døde, der stod op før tid. Kan du forestille dig, hvordan det har været, at pludselig så møder du en i Jerusalem, hvor du har været med til begravelsen. Der kommer gående, oprejst fra de døde. Er det ikke mærkeligt at tænke på, at alt det, som vi møder
omkring Jesu komme og hans vandring og hans tjenester, alle hans tegn og under og mirakler, at den største modstand kom fra dem, der var mest bibelkyndige. Er det ikke mærkeligt? De skulle jo være dem, der kunne se, her er ham, som profeterne har talt om. Men efter pinsedag, så sker det her vidunderligt, at han udgyder af sin ånd, og han vil udgyde den over alle mennesker. Wow. Det er lige før man kan blive helt salig, ikke? Ja, hvis man ikke havde været i Jylland, så havde man måske været det. Ej, jeg er selv jyde, men vi har boet mange år i hovedstaden. Der er noget forbundet med den her pinse. Fordi at når vi læser Gamle Testamentet igennem, så kan vi jo se, at der var ting, Gud gjorde igennem dem, han havde udvalgt og salvet til tjeneste. Det var masser af mirakler. Bønner, der blev besvaret. Jeg mener, Elias han bad en bøn om, at det ikke måtte regne, så regnede det ikke i 3,5 år. Hva? Der er nok nogle bønder, der vil være glade for, at de så i hvert fald, at det var på den her tid, han havde bedt om, at der måtte komme regn. For nu er det der begyndt igen, efter det har været så tørt. Men tænk, at den ene gang efter den anden, så sker der store mirakler. Og at Guds nærvær kunne være så stærk, så at når Moses kom ned fra bjerget, hvor han havde været sammen med Herren, så strålede hans ansigt af Herrens herlighed. Wow. Det er faktisk den samme salvelse, som skal være virksom i vores liv. Dengang var det forbundet med, at det var ganske få, som oplevede det. Og Moses han går så langt, hvor han siger på et tidspunkt, gid alt Herrens folk var profeter. Men det er vel lige netop det, vi er kaldet til. Jeg taler ikke om profettjenesten, men jeg taler om salvelsen til at flyde i det, Herren taler til os om. Og det kan foregå på mange måder. Da jeg efter at have mødt Herren der på højskolen, jeg oplever faktisk 14 dage efter, hvor jeg står og kigger ud af vinduet deroppe og ser en solnedgang, og så taler Gud til mig midt i alt det. Og jeg ved bare i et nu, at resten af livet skal jeg forkynde evangeliet. Og det har jeg så gjort indtil nu. Og så sker der det, at jeg kommer hjem og besøger min far og mor. Og så sætter mor sig ned sammen med mig. Og så siger hun, der er noget, jeg skal vise dig. Og så var det et brev, der var skrevet af en dansk amerikaner, som var biskop for Assemblies of God i hele Kansas-staten. Og han var med at inspirere til, at den her højskole skulle startes. Og han der inviterede min onkel og faster derover, og de fik se, hvad der foregik derover, og fik deres øjne åbnet for, at hvis vi skal se mange i tjeneste, så skal vi have et sted, hvor vi kan sørge for, at de bliver ført ind i Guds ord. Men han havde jo set, fordi på det tidspunkt, der boede vi i samme ejendom som min onkel og faster, før højskolen blev bygget. Han set mors mave, den voksede. Så når jeg kom til verden, så kom der et brev fra ham til mig. Og det havde mor gemt, fordi det så ikke ud til, at det bare den vej der i teenageårene. Men så satte hun sig ned, og så læste hun det, og han hed Grejsen.
Og han skriver så, ønsker mig velkommen til verden. Og så skriver han, grunden til, at du er blevet født, det er, når du bliver stor, så skal du forkynde evangeliet. Wow. Jeg har faktisk jeg har mistet det brev i forbindelse med far og mors død, og når der skulle ryddes op og så videre. Så det ærger mig lidt. Jeg har kun et lille kort, jeg fik fra ham til min 2-års fødselsdag, og hvor han skriver, min kære lille Jørgen, og så ønsker mig tillykke med fødselsdagen. Men det, der så sker, forstår jeg, det er, at fordi jeg oplever det her kald, og min onkel var jo klar over også, at Gud havde kaldet mig, så tager jeg et år mere på højskolen. Og det år, der kommer Greisen på besøg fra USA. Og en dag på højskolen, hvor han var der og underviste, så kommer jeg gående ind i dagligstuen, og der var helt tomt. Men pludselig så åbnes døren inde fra min onkels kontor, og så kommer Greisen gående ind. Og han havde en meget stor hånd. Ja, han havde sådan set 2. Og så kom han gående hen, og så satte han sin store hånd ind i brystet på mig med sin pegefinger. Så siger han, så Jørgen, nu er tiden kommet, hvor du skal ud og forkynde evangeliet. Og jeg kan huske, at jeg stod der og tænkte, bare han så ikke kan se alle de andre ting, jeg ikke har fået styr på endnu. Og jeg mødte ham i forskellige sammenhænge. Det er en del år siden, at Herren tog ham hjem. Men det der med Guds omsorg og Guds ledelse, og at Gud tager hånd om os, og han sender mennesker på vores veje, og at vi kan være en del af noget, som, ligesom når de gik op til Jerusalem, hvor der er noget, der plantes ind i vores liv, med at synge, at tilbede. Og jeg synes, at der er noget ret stærkt i, at en af de salmer, de synger der, handler om Guds nærvær og salvelse, når de sidder sammen. At det breder sig, det forplanter sig. Og jeg har igennem årene, jeg har haft det privilegie at have været sammen med masser af, hvis jeg sætter navne på, en Davy Wilkerson, en Reinhard Bonke, Carlos Anaconda og Richard Wurmbrandt og så videre og så videre. Det har været lidt af privilegierne ved at tjene i København, fordi at vi havde dem ofte inde i Elim i Kronprinsens Gade, og så havde vi større sammenhænge og bare få lov, og jeg vil lige sige, at være tæt på og fornemme, hvad det betyder med Helligåndens nærvær i et menneskes liv. Og der har jeg lyst til bare at gøre dig lidt opmærksom på det, som Jesus taler om i Lukas 7. Det er i forbindelse med løvhyttefesten. Det, der er sket i Israels historie, er jo, at indtil Jesus træder frem, så har der faktisk været en forholdsvis mørk åndelig tid. Helt tilbage fra vi kan se, hvor det ligesom stopper i det gamle testamente med Guds nærvær. Der sker ingen tegn under og mirakler mere. Der er stille. Og så griber Gud ind i historien igen. Og så kommer Johannes døber til verden. Mirakuløst. Jeg har tit så haft ondt af hans far. Når man tænker på, at de havde bedt og søgt Herren i årevis. Og så får han englebesøg. Og så har han ikke tro for, at det englen siger til ham, det kommer til at ske.
hvor englen siger til ham, det kommer til at ske, men du bliver stum, indtil det skete. Men den stakkels gamle mand, endelig er konen gravid, og han kan ikke engang gå rundt og prale af det. Han kan ikke gå rundt og dele med andre. Nogle gange så kan man jo undre sig over måden Gud gør ting på, men jeg lige at sige, så kan man jo lære det. Og det mærkelige det er, at når så at Johannes er blevet født, og han bliver fremstillet, og det her med navn, så vil de give ham navnet Johannes. Men moren, hun holder jo på, at nej, det var ikke Johannes, de ville give ham. Det var hans fars navn, de ville give ham. Men moren holder fast ved. Og så står der med tegn, gjorde de over for faren, hvad han mente, han skulle hedde. Og så tænkte manden var jo ikke døv. I behøver ikke at stå og gøre tegn til en mand, der godt kan høre. Så han fik en tavle, og så skrev han, hans navn er Johannes. Og i det øjeblik, han gjorde det, så fik han stemmen tilbage. Det er 9 måneder, det er lang tid. Jeg ved godt, det har været værre, hvis det var en kvinde, fordi kvinder har flere ord i sig, end mænd har. Men forestil dig, hvordan at det har været at gå i 9 måneder og ikke kunne tale om det vidunderlige, at Herren havde besøgt dem. At Herren havde gjort mirakler. Og så kommer englen jo. Inden det sker, kommer englen på besøg hos Maria. Og Marias liv har en vældig lærdom til os. Fordi at hun satte ikke spørgsmålstegn ved, om det kunne ske. Men det var, hvordan skal det ske? For jeg har jo ikke været sammen med en mand. Og svaret var, Helligånden skal komme over dig. Og den højestes kraft skal overskygge dig. Wow. Og så sker der noget nyt i verdenshistorien. Gud bliver menneske. Og hele historien, som bærer frem til hans lidelse, død, opstandelse, himmelfart. Har du tænkt på, at himmelfarten er ikke bare sådan, nu han råbte jo det fuldbragt, så nu tager han bare tilbage til himlen og hygger sig. Men Bibelen siger faktisk, at han er vores bekendelsesapostel og ypperste præst. Og det vil sige, at han gør tjeneste i himlen. Amen. Jesu blod taler højere end Abels blod. Abels blod, det råbte på hævn. Jesu blod, det råber nåde over nåde. Amen. Jeg vil lige sige, hvad skal jeg finde på at sige, for at I kan blive begejstret? Det er jo lidt fantastisk, når vi her i det første kapitel i Johannes evangeliet, i vers 16, der står der, at hans fylde har vi alle modtaget, og det er nåde over nåde. For loven blev givet med Moses, nåden og sandheden kom ved Jesus Kristus. Guds riget kom nær. Og jeg vil jo våge den påstand, når det er sådan, at vi læser Gamle Testamente igennem, og ser, hvad Gud har gjort der, så bør det ikke stå tilbage, når det er, vi læser Nytestamente. For han kom for at tilintetgøre djævelens gerninger. Han kom for, at vi alle sammen kan opleve Helligåndens salvelse, frigørelse i vores liv til at vandre drevet af Guds ånd.
Altså forskel på at leve i et samfund, hvor det er sådan, at du var nødt til at rejse hen til en profet, for at få at vide, hvad Herren ville sige. Gud talte ikke til hvem som helst. Gud åbenbarede sig ikke for hvem som helst. Men Nytestamentet åbner op, hvor vi skal alle kende ham. Fra den mindste til den største, fra den yngste til den ældste. Så spørgsmålet om folkevækkelse. Altså problemet er ikke der. Problemet er her. I dit og mit liv. I kirkens liv. Den er ikke fra Guds side. Gud vil, at alle mennesker skal frelses. Ikke sandt? Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Så problemet er ikke der. Problemet er hernede. Og få sit folk i tale. Tilbage i 93 har det været. Så er jeg på rejse i Sverige. Jeg har rejst meget og prædiket meget i Sverige. Og det er jo meget større menigheder, der er der. Det er et land med en meget stærk vækkelseshistorie og missionshistorie. De rangerer faktisk meget højt, når det drejer sig om mission på verdensplan. Og jeg skulle først være oppe i Göteborg i en stor pinsekirke med 3.500 medlemmer og have bibelskole hele ugen. Og skulle jeg slutte af søndag formiddag. Og så skulle jeg til København, fordi at der skulle være en landslederkonference. Men mens jeg er der, så oplever jeg, hvordan at Gud begynder at tale til mig om forskellige ting. For det første, så når vi var sammen på bibelskolen, så hver morgen, så skulle vi jo have bøn, inden at jeg skulle i gang med undervisning. Og så blev der sagt, nu skal vi søge Herren. Og så havde jeg kaldte den pagtens ark. Det var sådan en ret stor kasse med bedeemner. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer med 3.500 medlemmer, hvor mange behov der kan være i en menighed, og hvor mange ting, der skal bedes for. Og så kom de med den, og så tog de nogle af dem op, og så bad vi for dem. Og så skulle jeg på. Og jeg kan huske, jeg tænkte første aften, at når jeg var kommet op på værelset, det er jo ikke at søge Herren, det er at aflevere bedeemner. Der er forskel på at søge Herren, og så komme med nogle bedeemner, nogle ønsker om hjælp med det ene og det andet. Så sagde jeg, men det er nok anderledes i morgen. Det var det så ikke. Så når jeg kom op på værelset efter dagen, jeg underviste hele dagen, så bad jeg og sagde, Herre, hvad gør jeg? Fordi det her, det er kommende ledere. Og de har brug for at lære, ikke bare at aflevere bedeemner, men at søge dig. Og så fik jeg en tanke. Jeg ved jo, det er Herren, det ved jeg i dag, men dengang, der fik jeg en tanke. Og så må man jo gøre det i tro på, at det er Herren, der har givet en den tanke. Og den tanke, der kom til mig, det var, at når vi nu er færdige med pagtens ark og alle bedeemnerne, så i stedet for bare at gå i gang med at undervise, så skal du sige til dem, nu tager vi et kvarter, hvor vi bare beder i ånden. Ingen bedeemner. Vi bare lader Helligånden hjælpe os med at række ud imod ham. Og så hører jeg faktisk mig selv sige, og inden det er sket, så begynder der at ske mirakler iblandt os. Og så, når man har sagt det, så synker man lige en gang. Men vi satte i gang, og så begyndte vi at bede. Inden der var gået et kvarter, var alle salige. Og så begyndte de at gå rundt og bede for hinanden og velsigne hinanden, og det ene mirakel efter det andet skete.
Og så, og vi havde en god formiddag, men så til middag, så skulle jeg ned i selve hovedkirken og tale til de ældre samlinger. Det deres kor er større end en del menigheder. Og ham, der var korleder, kendte jeg fra Stockholm, fordi når de havde prædikantdage, så havde de et kor med 500 pastorer, der sang. Det var vældig fornøjeligt. Men når jeg sidder der, så pludselig så hører jeg Herren sige, det du gjorde på bibelskolen, det skal du gøre her, inden du prædiker. Du skal få dem til at bede i ånden. Og jeg tænkte, det er nok sidste gang, jeg kommer her. Og så jeg våger lige, for I kender det der, når Herren bare presser på. Det er så hjertet begynder at banke, og man ved godt, at det her, det er du nødt til at gøre. Så jeg fortalte lidt om, hvad vi har oplevet, og så siger jeg, har I lyst til at være med til det? Og jeg kan godt se, der sad en pensioneret forstander der, og der var en del forskellige prædikanter også, og jeg tænkte, jeg kan vide, om de går med på det, men det gjorde de. Og så begyndte vi at bede i ånden, og det samme skete. Og Guds ånd kom, så at de der imellem bænkerækkerne der begyndte at gå rundt og bede for hinanden, og Herrens herlighed kom. Og bagefter så var der en, der kom op til mig, og så siger han, vi har ikke haft sådan et møde i 20 år, siger han så. Og jeg tænkte, tak skal du have. Og så kom den her tidligere forstander, i dag kalder man det jo ledende præst, han kom op til mig, en meget ydmyg mand, og så siger han, på lørdag har du ingen undervisning, du har først noget søndag formiddag, når du skal prædike, så du skal hjem og spise hos mig. Og jeg kunne godt høre, at det var ikke et forslag. Og jeg tænkte, så skal jeg nok hjem og formanes. Han siger, jeg kommer på lørdag klokken det og det, og der skal du bare stå uden for kirken, så samler jeg dig op. Og som sagt så gjort, og så kommer vi hjem til ham, og hans hustru havde et meget smukt frokostbord, og vi sad og hyggede og snakkede og så videre. Og så når det var over, så bar hun tingene ud, og så lukkede hun døren. Så siger han, jeg har noget, jeg skal snakke med dig om. Og så får jeg et stort smil, så tænker jeg, så er det nok ikke formaning det hele. Så siger han, nu skal du høre her, Jørgen. Når jeg sad og lyttede til dig, og vi oplevede det, de gjorde, så sagde Herren til mig, at jeg skulle invitere dig hjem. Og så skulle jeg fortælle dig om, hvad vi oplevede i 50'erne i menigheden her i Göteborg. Han siger, jeg var på møderejse, og der hørte jeg Herren tale til mig og sige, når du kommer hjem, så skal du sætte en annonce i Göteborg-Posten. Jer, der længes efter vækkelse, er velkommen til bøn. Og så var det en bestemt hverdag, klokken 12 midt på dagen. Og den satte han så i Göteborg-Posten. Og så siger han, når dagen så kom, og jeg sad oppe på mit kontor, og jeg tog elevatoren ned, så tænkte jeg, kan vide, om der er nogen i kirken. Der er 1700 sædepladser. Nu har de fået en ny, der er større. Men der er 1700 sædepladser i kirken. Han siger, jeg var simpelthen så spændt til, at jeg tænkte, hvis nu jeg åbner døren, og der ikke er nogen, så har jeg hørt forkert. Men han siger, da jeg åbnede døren og gik ind, så var kirken stuende fuld af mennesker. Og så begyndte der en vækkelse, som påvirkede hundredvis, ja tusindvis af mennesker, for det bredte sig til andre kirker, som forstod, det er tid til vækkelse. Ved du godt, at tiden til vækkelse, den begyndte pinsedag?
For han vil udgyde af sin ånd over alle mennesker. Lige for tiden så er der jo mange, der er optaget af krigene og både Rusland og Ukraine og det, der foregår nede med Israel og Hamas og så har vi en præsident, der er lidt anderledes i USA, end det vi er vant til. Der er så meget usikkerhed, der er kommet ind, og vi har en Iran, der ligger der i kulisserne, og vi har en NATO-medlem, der vi ved ikke rigtigt, om de er med eller ikke med. Jeg tænker på Tyrkiet. Der er meget usikkerhed. Bare tænk på, da vi var børn. Altså, vi skulle hverken tænke på det ene eller det andet. Vi kunne løbe ud og ind og lege og fred og ro. Sådan oplevede jeg min barndom. Det eneste tidspunkt, der sådan var gang i den, det var, når vi spillede fodbold mod nogle af de andre blokke. Men ellers fred og ro. Og så kan man sige, at der kom der sidst i var det 67, 6-dagskrigen var? Ja, det tror jeg, det var. Der var der mange frafaldne, der kom tilbage til Herren. Fordi det var en vækkeryst. Men jeg tror, det, der er vigtigt for os at forstå, det er, at vores opgave er ikke at stige os blind på problemerne, der er i verden. Det er at rette vort blik imod Jesus, troens banebryder og fuldender. Og jeg tror på, at Jesus vil vækkelse i Danmark. Der er masser af steder i vort land, der historisk har oplevet vækkelse. Vestjylland har. Ikke sandt? Jeg er gift med en Bornholmer. Bornholm har oplevet vækkelse. Både luthersk mission og evangelisk luthersk mission er startet på Bornholm. Der er så mange ting, Gud har gjort igennem tiden. Hvor det er sådan, at det, der er vigtigt for os, det er, at vi ikke bare bliver en generation nu, der siger, jamen, vi har jo haft vores tid. Der er jo en del unge, der vil fortælle os det. Men det skal du ikke tro på. Sidste år, der blev jeg 75, så I kan næsten regne ud, hvad jeg bliver i år. Der fik jeg en fødselsdagshilsen fra Bruno Knudsen. Han har været vores højskoleforstander blandt andet. Ham og hans hustru, de var i Australien, og så skrev han og gratulerede mig med de 75, og så skriver han, Abraham begyndte først, da han var 75. Jeg vil bare lige sige det. Og jeg tror, det har ikke noget med alder at gøre. Det har noget med salvelse. Og det står til fuld rådighed for os alle sammen. Det er derfor, Jesus han siger til disciplene i forbindelse med løvhyttefesten. På festens sidste og største dag stod Jesus frem og råbte: Den, der tørster, skal komme til mig at drikke. Den, der tror på mig, skal det gå, som skriften siger. Fra hans indre skal der rinde strømme af levende vand. Wow. Er det ikke dårligt? Strømme af levende vand. Nu sang vi jo om det tidligere ud fra Ezekiel. Forskellen det er bare, at nytestamentlig kristendom, der kommer det ud fra himlen ind i os, og vi bliver tempel for Helligånden. Så det er ud fra os, der er noget, der skal flyde. Når Helligånden kommer over jer, så skal I få kraft. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem, Judæa og Samaria, ja, ind til verdens ende. Den er jo ikke kommet endnu. Så skal vi ikke tage en beslutning om lige meget, hvor gamle vi er blevet, så skal vi være med til det sidste. Fyldt af Helligånden.
Opleve Helligåndens tilskyndelser. Lad Helligånden lede os, tale til os. Halleluja. Så siger du, ja, men jeg har ikke de samme kræfter. Nej, men skriften siger, han kraft fra Herren og hans vældige styrke. Vi har lige i tirsdags besøg af Karin Kyhl fra Aarhus til vores cafétræf. Og normalt så er vi sammen fra 2:30 til omkring ved 5-tiden. Og så er det hele ryddet op og så videre. I tirsdag står vi hjemme ved 7-tiden. Og det var jo fordi, at der var så mange behov. Og for mig var det bare en bekræftelse på, at hvis vi ikke bevarer fokus på, at Gud gør mirakler også for os oppe i årene, så bliver det let elendighedsteologi. Hvor det er sådan, men vi må jo også forvente og så videre. Men hele skriften er jo fyldt af, at disse tegn skal følge dem, der tror. Og når vi læser videre i afslutningen der af Markus, så står der om, at de gik ud og prædikede ordet alle vegne, og Herren virkede med og hvad? Stadfæstede ordet. Det vil sige, hvis man ikke forkynder det, skaber det ikke tro. Og det oplevede jeg en gang i Sverige. Jeg kom til også en forholdsvis stor kirke, og Herren havde talt til mig om, at jeg skulle prædike om helbredelse. Og det gjorde jeg så. Jeg skulle have flere møder, og der var en vældig respons. Og så kom menighedens leder hen til mig bagefter, så siger han, Jørgen, det har været pragtfuldt det her, men vi har jo så mange syge, så vi var holdt med at prædike om guddommelig helbredelse. Og jeg stod der og tænkte, hvad siger du? Så siger jeg, men så er der da ekstra grund til at prædike det. Hvis troen kommer af det, der høres. Hvis det ikke høres, kan det jo ikke skabe tro. Kan I følge mig i det? Det er dejligt at være i et sammenhæng, hvor vi er enige. Jeg tror på folkevækkelse. Det har jeg troet på helt fra mine unge dage. Jeg tror på, at Gud vil ryste vort samfund. Og grunden til det er, at Jesus har allerede betalt prisen for, at alle kan opleve syndernes forladelse, blive sat fri. Han gik selv rundt og helbredte alle dem, der var under djævelens vælde. Ved hans sår blev vi helbredt. Jeg har hørt nogen, der giver udtryk for, at det der menes ikke lægemlig helbredelse, så har de ikke læst skriften ordentligt. For i Matthæus, når det er sådan, at Jesus helbreder Peters svigermor, så står der, det var for, at det skulle opfyldes, at ved hans sår blev vi helbredt. Det er inkluderet i det. I kan se, hvor let herlighedsteologi ryger over i elendighedsteologi. Og jeg tror ikke, at det bare sådan er ligesom at trække en cola i en automat. Men det er, at vi får menighedsfællesskaber, der er så fyldt af Guds nærvær, at når mennesker kommer ind, træder de ind i Guds nærvær. Jeg havde en oplevelse, den skal jeg slutte af med. Jeg havde en oplevelse for nogle år siden, så jeg ved ikke, om I har hørt om, vi havde de der Awake-konferencer på Drejervej i København, med Randy Clark og Heidi Baker og Bill Johnson og en del andre. Og der skete simpelthen så mange mirakler. Selv folk, der havde fået indopereret et eller andet, så var det, de havde fået indopereret, forsvundet, og de var fuldstændig helbredt. Der var så mange ting, Gud gjorde. Og så et af årene, så pludselig så får jeg øje på en ældre kvinde,
Og jeg tænker, hende kender jeg. Hende har jeg ikke set i mange, mange år siden. For år tilbage i 80'erne var jeg leder af Pinsekirken i Vejle. Og hun var en af dem, der mødte Herren. Og hun, det møde, hvor hun gav sit liv over til Jesus, der sad hun nede under balkongen, og jeg talte om, Gud elsker alle mennesker. Og hun afbrød mig simpelthen midt i prædiken. Og så siger hun, gælder det også mig? Og jeg siger, ja, det gør det da. Så siger hun, hvornår kan jeg opleve det? Så siger jeg, du kan komme frem nu, og så skal vi bede sammen. Og det gjorde vi så. Og så vi hende selvfølgelig nogle gange, men vi flyttede tilbage til København, og så havde jeg jo hørt om hende, at det var hende, der havde det her, det hedder det ikke Arnborg, det her, hun var blevet nonne, og så havde hun sådan et hjælpecenter, hvor folk kunne komme ind og bo, og hun havde en fantastisk omsorgstjeneste. Og pludselig så, når det er, jeg får øje på hende, så tænker jeg skal hen og hilse på hende, og høre, hvordan hun har det. Og hun kunne ikke kende mig. Der er ligesom blevet lidt mindre her. Så når jeg fortæller, hvem jeg er, så bryder hun ud både i gråd og smil. Så jeg fandt ud af, at det var glædestårer. Og så siger hun, Jørgen, jeg har bedt for dig i flere år, og jeg har sagt, Herre, vil du godt sende ham på min vej? For hun havde kræft, og hun vidste, at tiden var omme. Hun var i det stadie, hvor det var sådan, at hun... og hun havde en forvisning om, at hun skulle hjem til Herren nu. Det var det drejede sig om. Og så siger hun, jeg har bare bedt om, at Herren skulle sørge for, at vores veje krydses, inden at jeg kom hjem. For jeg har aldrig fået sagt tak for det, der skete. Og så siger jeg, men det skal du ikke. Jo. Og så siger hun, for du har reddet mit liv. Så siger jeg, det har jeg ikke. Den tror jeg, vi skal sende lidt højere op. Nej, siger hun så, du var redskabet. Og så fortæller hun, at hendes datter og svigersøn, de var kommet med i menigheden. Og hun havde lovet at køre for datteren havde været hjemme på weekend, og så havde hun lovet at køre hende til kirke. Og når hun havde sat hende af, så ville hun køre ned på den gamle Lillebæltsbro og springe ud og tage sit eget liv. Og så får hun alligevel den tanke, jeg kan jo godt, hvis det er den sidste gudstjeneste, jeg kan være på, så kan jeg jo godt gå med ind for min datters skyld. Og så er det, at hun går ind og sidder og lytter, og så kommer hun med det her spørgsmål. Gælder det også sådan en som mig? Og det hverken hende eller jeg vidste noget om, eller hun og jeg vidste noget om, det var jo, at der lå et kald ind over hendes liv til at gøre en forskel i masser af menneskers liv. Og jeg tror, den at være lydhør over for Herren, og gøre, hvad Herren siger, så aner du ikke, hvad frugt der kommer ud af det. Nogle gange så er vi meget kortsynet i det, vi ser og oplever. For et stykke tid siden, hvor Frikirke leder netværk i Kolding på Samvirket, så ser jeg en ung mand, og så tænker jeg, ham skal jeg gå hen og hilse på. Og han vidste ikke, hvem jeg var. Så jeg går bare hen og siger, at jeg har lyst til at hilse på dig, fordi din far, det er jo Finn Iversen. Og så siger han, hvem er du? Siger han så. Og så siger jeg hedder Jørgen Christensen. Og så bliver han helt ekstatisk. Jeg tænkte, tak skal du have.
Han bliver helt begejstret, han begynder at råbe op til sine venner, han var sammen med. Han er jo oppe på er det efterskolen, Maria Efterskole, han er leder. Og så siger han, der er manden, der ledte min far til frelse og døbte ham. Han oversagde til, at vores slægt har lært Jesus at kende. Og at vi er i gang og tjener Herren i dag. Hans bror, han er lærer på højskolen i Maria. Og den så jeg da ikke, da jeg bad sammen med Finn. Det, jeg var optaget af, det var bare, her var der en ung mand, det er helt tilbage i 70'erne. Altså det er det forrige årtusinde. Og få det vidnesbyrd i et nyt årtusinde. Altså jeg tror, det er vigtigt for os at forstå, at Gud har brug for os som redskaber. Han vil tale til os. Han vil virke ind i vores liv. Han hører vores bønner. Vi kan være med og lære næste generation, hvad det vil sige at være trofaste forbedere. At søge Herrens åsyn. Og det er ikke sådan, jeg står ikke og bare siger, at livet har været let. Jeg synes indimellem, det har været ret drøjt at være menighedsleder. Der er godt nok mange meninger, der bliver givet til kende på den ene og den anden måde. Og jeg har vendet mig til igennem årene, Lisa har sagt til mig mange gange, hvorfor tager du ikke til ord? For det er jo løgn, det der bliver sagt. Sagt nej, siger så det. Hvis det var sådan, at det drejede sig om menighedens ve og vel, så ville jeg godt tage til ord. Men når det drejer sig om, hvad man retter mod mig, så vil jeg hellere overlade det til ham, som dømmer retfærdigt. Fordi at man kan så let ryge ud i problemer, hvis man tager tingene i sine egne hænder. Men have vores tillid til, at ham, som kaldte os, han har sagt, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Det er ikke mange steder, man får sådan nogle gode garantier, hva'? Alle dage, alle slags dage. Er det dejligt at vide, at du er elsket? At du ikke er elsket, fordi at du er noget specielt i dig selv, fordi du har gjort dig fortjent. At noget er i frelst ved tro, det skyldes ikke os selv. Guds er gaven. Skal vi bede sammen? Og måske du har lyst til, når det er sådan, at vi beder, at du bare siger noget meget personligt til Herren. Måske ting, som Gud har vist dig, som du aldrig er kommet til at vandre i. Men det stadig ligger der. Og hver gang, at du er i et sammenhæng, hvor Guds ånd virker, så vækkes det op i dit indre. Og nogle gange så gennemlever vi ting, der er smertefulde. Men udholdenheden giver fasthed, så vi når det, han har kaldet os til. Så i Jesu navn. Herre, vi kalder på dig, og vi løfter dit navn op. Tak, at du er her. Tak for dit nærvær. Tak for din herlighed. Og Helligånd, tak, at du ånder liv på os lige nu. Fyld det her rum med himlens velsignende nærvær. Fyld vores liv og rør ved os igen. Vi proklamerer, bekender. Du er vores bekendelsesapostel og ypperste præst, siddende ved faderens højre hånd. Dit blod har åbnet en ny og en levende vej ind for faderens åsyn. Og derfor kommer vi til dig, far, vi kommer i Jesu navn.
Og takker dig for, at de her dage, i den her pinse, at så vil du røre ved os. Tak, Helligånd. Blæs livsånde ind over os. Halleluja. Herren er her. Herren er her. Da han var opstået, så om aftenen, der står der, han åndede på dem og sagde, modtag Helligånden. Det var der, det første gang skete, mennesker blev født på ny. Der var bragt forsoning. Pinsedag, det var der, han kom med udrustning til tjeneste. Så du skal ikke tjene i egen kraft, men du skal hente kraft fra Herren og hans vældige styrke. Så jeg vil gerne lægge Herrens navn på dig og velsigne dig. Velsigne dig med hans fred, hans omsorg, med hans glæde og opmuntring, med sundhed og helse, med opstandelseskraft, så der er ting, Gud kommer til at gøre igennem dig, hvor du selv bliver forbløffet over hans evne til at bruge enkle mennesker som dig og mig. Velsigner dig med det i Jesu navn. At Herrens fred må være i dit sind og i dine tanker. At du får noget til at løfte troens skjold, hvormed du kan slukke alle den ondes brændende pile. At Helligånden lærer dig at bruge åndens sværd, som er Guds ord, til at tilbagevise djævlen i alle hans angreb. I Jesu navn. Amen. Jeg ved ikke, hvem der skal have mikrofonen.